Det var han jeg så over. Og det er noget, der er helt fint. Ja, det var rigtig hyggeligt. Jeg tror lige, at jeg er ret vildt. Jeg havde det meget på sammen. Er det fint? Hvor er det godt, hvor er det godt? Er det godt? Ja, gør det. Ej, gør det endelig.